Jeg kan lige godt sige det. Jeres support på den seneste fooddraft og generelt de to seneste fooddrafts, jeg har lavet, har været fuldstændig sindssyg. Så vi fortsætter altså med at lave alle mulige random draft challenges her. Jeg har en masse idéer klar og liggende til egentlig bare at blive lavet. Og i dag skal vi så lave endnu en af dem. Det er, som I kan se på titlen, det fooddraft, hvor vi skal vælge den spiller, som viser mest tænder på sit billede. Yes! Hvordan jeg kommer på så geniale idéer, det ved jeg ikke. De kommer bare. Så vi hopper ud i det her. Altså, ja, igen, der er ikke så meget at gøre. Hvis alle fem spillere bare har et billede, hvor de bare gør sådan her. Så er jeg selvfølgelig lidt fucked. Vi får se, hvordan det kommer til at gå. I hvert fald, vi skal vælge en formation. Og jeg tænker, vi går med en 4-3-3 defensiv. Ikke en formation, man bruger så tit faktisk. Men hey, vi gør det her. Vi kan se, wow, yes. Allerede. Pettisic, han er allerede klar på den første. Han er bare sådan... My man, han var made til det her. Luis Suarez har den også okay, men Pettisic, han er altså lige, han har det der 10-smil. Så den passer perfekt ind. Han var så også nok det værste valg af de fem spillere der, men det var vi så til med. Jeg håber videre til angriberpladsen her. Kom så, vi skal have nogle ordentlige smil på den der. Ham her igen, Gomez. At da, Jimenez er faktisk heller ikke dum. Det er faktisk fedt. Hvem er egentlig mest af de her to her? Fordi begge to kunne faktisk godt gå an. Jimenez, han er endda meget usikker. Det er sådan mig første dag sådan, i en ny klasse, sådan et... Hej. Hyggelig at møde jer. Han er sådan en lille sød skoledreng. Gumi, han er sådan lidt mere sådan... han viser lidt mere tænder. Den kan vi godt gå med. Hopper videre til højre kanten her. Let's go. Allerede indtil videre, man kan sige. Ja, og igen. Har vi altså bare en her, hvor Di Maria, han er bare sådan... Yes, sir. Jeg skal bare blive valgt her. Han er bare... Okay, det er fandme i orden. Hopper videre her. CM, og igen... Wijnaldum, my man, og sikkert smiler os. Det er altså Rakitic, han nailer den altså også, men Wijnaldum der, det er altså fuld flyv. Det er altså bare, man kan faktisk bare se sådan rynkerne også fra smilet. Det er bare, det stopper op. Det er jeg fan af. Så skal jeg valge to defensive midtbanespillere, og så, det var lige ved, vi kom til en her, hvor ingen af dem viste overhovedet, men Gaye, my man, han redder altså lige her. Og så er vi altså ved at være halvvejs igennem, få lavet en startelver i det mindste, og ja, okay, så, okay, Hernandez, igen, vi bliver lige reddet den enkelte en, der lige laver den der lille sådan, ja. Så skal jeg lige have lavet et forsvar her også. Og ja, okay, der er der, Grimaldo har jo faktisk sådan lidt, men det er sådan, det er måske mere bare fordi, altså det er jo taget, det er jo sådan et dynamisk billede, det er jo taget under en kamp. Så det er måske bare sådan mere lidt uheldigt, men altså det gælder stadig ikke. To centerbacks, vi skal have valgt her, og... Ja, okay, altså det er sådan en lidt anden version det her, det er sådan lidt mere, det ligner mig, når jeg skal lave sådan en fake reaktion til en thumbnail, det der. Det sådan, sidder bare og laver det, bare sådan. Det er sådan Tomori ser ud, så det kan faktisk godt gå an. Næste spiller, vi skal have valgt her, okay, ham der, Gastel Dello der, my man. Det der, det er ikke engang, det er ikke et smil. Det der, det er mig, der står nede på stranden klokken 3 om eftermiddagen. Solen højt op på himlen, står og skinner lige ned i krydderen på mig. Jeg er bare sådan her, yes, jeg kan ikke lige rigtig se øjnene fra solen, men det er sådan der, han står. Den går vi sgu med. Og så har vi højre bakken her, og Azpilicueta, er det måske eller en Ricardo Pereira? Okay, begge to er faktisk selv Mounier, okay. Wow, de går til den, de her tre, specielt lige her i hvert fald. Kan vide om, jeg vil sige, det er nok mellem Aspi eller Ricardo Pereira. Jeg tror, vi går med Aspi her. Han har, det er sådan en typisk Aspi, han smiler faktisk altid sådan med, virkelig tydeligt med tænderne. Så den, jeg synes, den går. Og så skal vi så have valgt en keeper her også. Og igen, så har vi altså en fake reaction til en thumbnail her. De nailer den sgu meget godt. Vi måske tage inspiration fra dem af. Spørgsmålet er, hvem der har den bedst, fordi Sidigo har jo faktisk, han viser dem også lidt. Men jeg tror, vi tager sommer. Jeg tror, vi tager sommer på den her. Jeg føler, den passer sådan okay ind. Og jeg har lige, wow. Okay, vi er færdige med startelveren, og vi har ikke et eneste link på holdet. Så det er nice. Så kan I bare have lavet en bænk nu, og første, vi hopper til her, det er altså, Ederson, my man, let's go. Han nailer den fuldstændig. Hvad har vi her? Der har vi måske en, det må næsten være en trend, det der. Og spørgsmålet er, jeg kan ikke huske, Var det her den inform, han fik, efter han scorede der frisparksmål mod os, da Liverpool slog os 2-1 på Stamford Bridge? Fordi hvis det var, så kan det godt være, at han smilede. Men jeg smilede i hvert fald ikke den dag. Jeg tror også, vi er nået til det punkt nu, hvor jeg siger, okay, hvis der er nogen, der ikke er sådan mega oplagt, så tror jeg bare, vi springer dem over. Og det her, det kunne godt være sådan en, fordi ja, Robertson,
Ja. Altså, ja, vi går jo med ham selvfølgelig. Okay, vi har så faktisk lige en her søn. Ja, der har de sgu ikke været søde ved ham, EA, at vælge det billede der. Det er jo det er nærmest skræmmende at se på det der. Han ser meget, meget sur ud. Men altså, tænderne er fuld frem der, så ja, altså, I guess. Hold nu kæft, mand. Okay, her der har vi så Ibrahimovic. Han laver faktisk anti-vis tænder, når man har åben mund trækket. Anti-vis tænder, når man har åben mund trækket. Yeah. Det er simpelthen faktisk bare at lukke læverne sådan indad, bare sådan her. Jeg ved ikke helt, hvad pointen med det er, men altså, fair play til ham. Men vi kan så ikke vælge ham med den årsag, så fuck dig, Ibrahimovic, egentlig. Det må jo så faktisk være den eneste anden spiller, sådan, der sådan rigtig viser tænder her. Sådan, Rodrigo og ham her måske gør en lille smule, men Sterling, ja, okay. Han har så kun 4 spillere tilbage, vi skal have valgt her. Og Ronaldo, kom nu. Sikke et smil, my man. Beautiful as ever, vi går med det. Den passer perfekt ind der. Redder måske det her draft par en lille bitte smule også faktisk. Og, men de her også, det er altså, der er altså også bare fuld Pac-Man for ham der bare. Mertens, han har også lige taget tips fra Ibrahimovic. Lad dem da ikke sådan, anti-vis til, når man har åben mundtrækket. For ikke at vise tænder, det er sgu, men det fede ved, at han ikke gør det, det er, at så kan vi vælge Mendy i stedet for. Det er jo ikke, faktisk ikke dumt at vælge ham her, og så har vi 2 spillere nu, vi skal have valgt. Og Griezmann, han, ja, det kunne vi godt gå med her. Vi kan ikke rigtig bruge ham ind på holdet, fordi vi skal nok have Ronaldo op på venstre ving, men fair nok, Griezmann, han er jo den mest oplagte at tage her, så har vi altså kun 1 spiller tilbage, og det bliver altså, og det bliver ikke engang en Danny Ings, sikke et smil, og således har vi altså... Så har vi fuldendt holdet, og det er altså bare fuld tænder i femøren hele vejen rundt. Jeg havde faktisk ikke regnet med, at man kunne lave et fuldt draft, hvor der ikke var en eneste, der ikke sådan bare havde en lille bitte smule. Fordi vi har måske med hinanden, så han når lige at få den med. Og så har vi så også nogen som ham her, som bare... Ja, det er nærmest hele billedet i sig selv, der bare er hans tænder. Nu kommer spørgsmålet så, om vi overhovedet kan få bedre kemi her, fordi altså, det kan vi sikkert på en eller anden måde, men... Hold nu kæft, det er slet ikke til at se sig ud af, men vi prøver at give det et skud. Tro det eller ej. Men vi fik faktisk det her draft sådan nogenlunde reddet, fordi jeg fandt simpelthen ud af, at sådan nærmest alle vores spillere er faktisk Premier League, og det er faktisk kun sådan, selvfølgelig er der lige en Trent, der sådan er lidt ude af position, og så er der så, hvad hedder det, Bernardo Silva, der også er ude af position, men ellers så er resten faktisk på deres... Ja, vante positioner, hvilket er sådan rimelig sindssygt, synes jeg. Så det er jo faktisk ikke, altså det er jo ikke så slemt igen. Altså hey, vi får 86 rating og 93 kemi, og vi kan jo få det endnu højere, når vi lige får valgt en træner her, som selvfølgelig også skal være den med mest tænder. Og der... Ja, okay, der er bare en enkelt her. Der er bare en enkelt her, vi går med det. Så således har vi den altså en 179 rated, hvilket faktisk er sådan rimelig fornuftigt, altså i forhold til sådan, altså alting til betragtning. Det har jeg ikke lige regnet med, så I'll take it. Men ja, lad os egentlig bare hoppe ud i en kamp, få spillet den her, få den overstået, med nogen også måske sige, og så når vi kommer ind i game, selvfølgelig lige få ændret nogle ting her og der. Og holdet vi møder, det er det her hold her, 190 rated, som er, ja, det er rimelig fornuftigt. Ikke så slemt som det, vi mødte i den sidste draft, vi lavede, men stadigvæk rimelig vildt. Jeg tror, når han kigger vores hold, så tænker han, hvad fanden er det? Jeg møder her. Bare lige hurtigt for en god ordens skyld. Sådan her kommer vi til at stille op. Jeg har sat Gaye ind på CDM her i stedet for en Bernardo Silva, og så har jeg sat Ronaldo ind oppe foran i stedet for Danny Ings, og så havde vi altså, som vi kunne se det også til sidst, så havde jeg bare lige sat Aspilicueta ind på CB, Trent ud på højre bakken. Ja. Yeah. Det er Gaye her. Finder lige en Ronaldo. Lige en lille dragback der. Og sparket udefra. Hold da kæft, der kom knald i det der. Godt taget keeperen også. Jeg har sparket efterfølgende. Lægger den kort til Sterling her. Ud til højrebenet. Indlægget er ikke så dumt igen faktisk. Okay. Okay. Hvordan kom han lige igennem der? Aspi, come on. Altså, det kan du godt gøre bedre. Ah, pis. Er der offside der måske? Det var der faktisk ikke engang. Det er lidt noget lort. Kom så Aspi. Jeg ved, du er langsom, men hey. Oh, Ederson. Okay, fair play. Nice. Godt taget. Det er godt spillet det her. Ja tak, så kører vi Sterling. Han er en mod keeperen her, og han laver low dribble, når den går ind.
My man Raheem Sterling, what a goal, og sikkert opspil oven i købet også. Den skal vi altså lige have i langsom gengivelse igen her, hvis vi kan have lov til det selvfølgelig. Det kunne vi så ikke, vi kunne kun få hans afslutning, okay. Sådan det. Ronaldo, ja vi prøver at sparke ud fra Ronaldo der, oh my god, jeg tror lige den gik ind. Hold da kæft. Det er et lækkert spil det her. Det er et fantastisk spil, men de med højre skøjten der. What? Men de med højre foden banker den bare lige op i krydset. Holy fuck en basse. Det så helt unaturligt ud, den måde han sådan... Det så ikke engang som om han udtager, at han skød mega hårdt til bolden. Prøv at se, og alligevel så flyver den bare. Bolden den sagde bare lige op i krydset der. Fair fucking play, man. Og folk grinte af Nepenthes, da han sagde, at man godt kunne spille, men de på cam. Hvad mener I? Got in check it. Rigt alligevel. Iskold af Robertson, det der. Godt spil, Ronaldo. Igen afslutningen udefra. Man kan altså lige se, den skipper lige nettet en gang der. Hvordan fanden fik han den igennem der? Hold da op. Så er det Ronaldo her. Det kan godt blive farligt. Specielt når han dribler så godt der. Sikke en takling af Robertson. Fair play. Støvling her. Indlægget igen til Ronaldo. Oh my god. Sikke et opspil ellers, men mamma Ronaldo skyder så bare lige på keeperen i stedet for. Åh nej, det kan godt blive farligt det her, han har sgu meget plads. Han har faktisk aldrig rigtig haft så meget plads her op foran. Og vi nedlægger bare Ronaldo i stedet for, så sådan kan man også gøre det. Et frisk bak. Godt taget i dig sådan. Come on, SP igen. Ja, han ser ikke for godt ud i den duel der med Ronaldo. Indlægget der, og så får han reduceret til 2-1. Ej, hvor er det bare... ufortjent, han kommer på 1-2 der, for helvede. Det er så nemt for mig at komme igennem. Jeg vil sige, SP, han er nok vores svaglink ind i det forsvar der. Så er det Sterling. Ronaldo her vender rundt, og afslutningen så svagt. Okay, det er Ronaldo igen. Skal vi prøve den her gang måske, Ronaldo? Okay, det hørte han. Og så var han sådan lidt, yes, nu skal jeg fandme lige vise dig, Krause, her. Den gik så ikke, stadig ikke ind, så det kan være fuldstændig ligegyldigt egentlig. Har det ordentligt åndspark lige bagefter. Sterling. Lægger den af til Wijnaldum. Den skal vel bare prøves, den her. Egentlig, det skulle den måske ikke have blevet, faktisk. Det er godt spillet det her. Så er det Wijnaldum. Lægger den af til Mandy. Og Mandy gør det til 3-1. Lukker og slukker for festen. Og sikke en basse igen af Mendy. Hvor god er den mand lige. Han har set det hjemme, hvor han løber bare op og spiller angriber, som det passer ham. Men se den afslutning igen. Hvor er det vildt. Hvor er det vildt, han kan afslutte på den måde. Det burde jo slet ikke være muligt. Men hey, det virker. Hvor er det godt spillet. Nej, hvor det lækkert spillet. Ronaldo. Saksesparket der alligevel. Hold da op. Fair play for det forsøg. Og så er det Mendy. Skal vi have hat-tricket? Mendy. Han brændte der. Okay. Okay. Så kommer han. Hvordan kommer han igennem der? Kom nu rundt. Indlægget. Sådan har vi styr på. Væk med den, og så bliver der flight i dag. Og vi vinder. 3. Vi vinder en foot draft challenge. Hvor er det vigtigt, mand. Okay. Jeg ved ikke lige, hvad der skete med ham her. Han var godt nok ikke en god spiller. Jeg føler, at vi fuldstændig udspillede ham på flere punkter. Han havde nogle chancer her, men vi sad godt nok på den og havde mange, mange store chancer. 2 assist af Wijnaldum, 1 af Ronaldo, og så selvfølgelig 2 baser af ingen ringer end, men de bedste alligevel. Og så selvfølgelig Sterling med et enkelt mål også til 1-0. Og altså, ja, de kasser, der var der, det var altså ikke helt for sjov. Føler godt nok, vi spillede godt der. Det er faktisk sådan... Jeg har nærmest lyst til at spille videre med draftet, bare fordi Mendy
fuck, han var sjov at spille med. Han var sådan virkelig, altså virkelig godt kort. Det havde jeg ikke lige regnet med. Men ja, som altid, når det er Full Draft Challenges, så plejer jeg kun at spille én kamp per episode. Om jeg vinder eller taber, det er fuldstændig ligegyldigt. Jeg spiller bare kun én kamp med holdet. Og bare lige for en god anskyld, så kan vi se det her igen. Det er startelveren, og vi skifter selvfølgelig så Ronaldo ind på angriber. Vi smed Gaye ind på CDM i stedet for Bernardo Silva. Og så kørte vi, så skiftede bare lige rundt på Azpilicueta og Trent, hvilket jeg tror var en rimelig god idé, fordi Azpilicueta var dårlig ind på CB, så jeg tør ikke vide, hvordan han havde været ude på HB, hvis han skulle forsvare over for nogen af, ja, det har så været Messi i anden halvleg. Det havde nok ikke gået så godt, så ja. Og noget jeg så ikke havde gjort indgame, men så åbenbart også skete alligevel, det var simpelthen, at Mendy han også selv følte, han skulle spille angriber, så... Og det gjorde han så også rimelig godt, må vi give ham. Men ja, det var faktisk det for den her Food Draft Challenge her. Endnu en random Food Draft Challenge completed, og der er mange flere i vente endnu. Bare roligt, jeg har en masse gode idéer. Der er faktisk også nogle af jer, der kommer nogle gode forslag på den sidste video, så hvis I, igen, hvis I har nogle gode forslag, så smid dem, kom med dem ned i kommentarerne, fordi de kan altid bruges, trust me. Men udover det, så er der gerne at sige en tusind mange gange tak, fordi at I så med alle sammen. Hvis I har en nyt video, så glem ikke at gå ned og smid et like på den. Subscribe til mere. Og vi ses.